En enkel måde at slå op på for at have garn nok, det er ved, at man bruger 2 nøgler garn. Og hvis det alligevel er et stort arbejde, man skal i gang med, så har man jo flere nøgler. Det man gør, det er, at man tager begge tråde fra de 2 nøgler, laver bare en kort endetråd, laver en maske igennem begge tråde og sætter på pinden. Den maske skal man ikke bruge til at strikke med, så den skal ikke tælles med i ens maskeantal. Men det man så gør, det er, at nu har vi endetråden, de 2 korte forrest, og så har vi vores 2 tråde fra hver garnnøgle. Og så slår vi op med dem. Og nu laver jeg også almindelig krydsopslag. Og så er der ingen fare for, at man løber tør med garn, fordi man har 2 hele nøgler. Nu har jeg så slået det maskeantal op, jeg vil have med mine 2 nøgler. Så bryder jeg det ene nøgle, lægger det væk, og så kan jeg så ellers strikke videre med det andet nøgle. Og så skal jeg huske, når jeg kommer herned, at jeg smider den dobbelte startopslagningsmaske hernede, så jeg ikke strikker den med, for den bliver for tyk. Den smider man bare.